Hun spurgte, om der var en, der kunne banke på glasset. Stive og Julie. Yes! Stannar det mitt i Tillykke med i dag. Tillykke med jeres bryllup. Jeg er rigtig glad for, at du er kommet ordentligt ind i vores familie nu. Nå? Så alt det bedste for jer i fremtiden. Og velkommen. Rigtig Din Engeline. Hvor længe har du optaget? Hvor længe har du optaget? Og det er intervaller? Kommer der noget? 5 minutter. Det bliver bare ved. Det stopper. Gå!